bil, siger Jannik med et kæmpe smil. Men jeg kan knap nok se, hvad den forestiller. Så jeg krøller den sammen og smider den ud. Og så begynder Jannik selvfølgelig at tude. Så jeg stikker ham Snickers, men har glemt, han ikke kan tåle peanuts. Så nu ligger han der og smulmer op, som om han ikke har fået opmærksomhed nok endnu. Og det er da besynderligt, at du som er så perfekt